Hej, Ivor her. Som du måske kan genkende, så sidder jeg i mit samtalerum her i vores psykologklinik, Psykologerne År, som jeg har sammen med Jan Henrik og har haft det siden 21. I dag skal det ikke lige handle om det, det skal handle om de andre aktiviteter, som jeg også med stor glæde indgår i. Og det ene, det er at finde på min Facebook-side, som hedder Ivor Angel Wolf, og det andet er Gaia-salen, som jeg har med nogle virkelig dejlige veninder. Og hvad er Ivor Angel Wolf? Ivor Angel Wolf er et spirit name, som kom til mig, får jeg lyst til at sige, da jeg var på SHIP på Langeland. Og hvad er SHIP? SHIP oversat står for Shamanic Healing Initiatory Process. Og hvad er det? Shamanic breathwork er noget, som Linda Starwolf har udviklet sammen med Venus Rising, og som kom hertil i 2023 med det program, der hedder SHIP, som er en 14-dages proces, hvor man arbejder med elementerne, og hvor Shamanic Breathwork er et af redskaberne. Og hvad er Breathwork? Breathwork er udviklet faktisk tilbage i 70'erne af Stanislav Grof, og inden for psykologien hedder det holotropi. Og hvor man bruger en særlig cirkulær vejrtrækningsform til at bringe dig selv i en trance, drømmelignende tilstand, hvor du får nemmere adgang til dit eget underbevidste, og har muligheder for at dykke ned i det, der nu viser sig for dig. Og det kan være gamle traumer, og det kan være kropslige fornemmelser, det kan være alt muligt, der kommer op til overfladen, som du får nemmere ved at arbejde med, fordi at dit ego og din kontrolinstans på en måde bliver bypasset og sat lidt til side, sådan at du kan dykke ned i det, du rent faktisk har brug for. Og det, der er så smukt ved vores sind, det er, at vi aldrig får mere, end det vi er klar til. Der bliver ikke åbnet for mere. Det gælder såmænd også, når vi laver terapi. Sådan helt almindeligt samtaleterapi, det er, at vores krop og vores sind er så smukt indrettet, at det aldrig åbner for mere, end hvad vi er klar til at håndtere. Og det gælder også, når vi bruger vejrtrækningen til at få adgang til dybere lag i vores egen bevidsthed, eller højere lag for den sags skyld. Og den måde at arbejde på, kom jeg virkelig til at holde af. Jeg har prøvet det en gang før, tilbage i 2008, der prøvede jeg holotropien ved en psykolog, jeg gik ved i København. Og jeg har faktisk også stiftet bekendtskab med det shamanistiske. Det har jeg altid interesseret mig for, helt tilbage fra jeg var barn og læste Sølvpil. Har jeg virkelig elsket hele det univers. Og har læst, tror jeg, stort set alle de bøger, der er skrevet om shamanisme og byshamanisme, og det at være forbundet med naturen og bruge elementerne. Og det er også min egen tro, at alting er forbundet, og at alting er besjælet, og at når vi går ind i os selv, bliver der åbnet for endnu større dimensioner. Og det er en længere anden snak, som jeg kan tage på et andet tidspunkt. Hvad er det egentlig, jeg tror på? Hvad er min virkelighed? Men alt det stiftede jeg bekendtskab med i 2023 og blev virkelig åbnet ind i mig. Det at arbejde med elementerne og bruge vejrtrækningen, og fik virkelig dykket dybt i nogle af mine egne traumer og ting, som jeg har med fra min opvækst og skolegang og hvad der nu ellers er. Og det betød, at jeg efter de første 14 dage blev så
grebet af det, at jeg tænkte, det her vil jeg lære at lave. Jeg vil lære at facilitere de her processer for andre og lave ceremonier. Sådan at jeg kan give de andre mennesker nogle af de samme oplevelser, som jeg lige havde været igennem. Så jeg var hjemme og arbejdede i klinikken i 3 uger, for så derefter at tage til Belgien og lære at facilitere breathwork og de her ceremonier. Og faktisk lige om lidt, om nogle uger, skal jeg igennem processen igen, og jeg har simpelthen valgt at gå ind i en SHIP-proces igen. Og det er også fordi, at Freja Amelie og Indre Sandhed, at Freja, hun skal facilitere en hel SHIP og bliver på en måde initieret ind i at kunne lave SHIP her i Danmark. Og det havde jeg bare virkelig lyst til at være med til, at være med til den åbning, at hele SHIP-processen kan køre under Freja Amelies vinger her i Danmark. Så det glæder jeg mig helt vildt til. Ivor Angel Wolf, navnet, var et navn, der på en måde kom til mig ud af en snak, da jeg var på SHIP i Langeland der i 2023. Og så gik jeg fluks hjem og købte Ivor Angel Wolf domænet og lavede bagefter en Facebook-side, der hedder Ivor Angel Wolf. Og hver gang, at jeg laver ceremonier, så bliver de lagt op der. Og det er egentlig mest det, den bliver brugt til, den Facebook-side. Og reklamere for, at nu foregår der ceremonier her i klinikken, og så bliver lokalet og ovenpå lavet om til et tempel, og jeg sender dem, der kommer og deltager på rejse, hvor det er, at de får mulighed for at rejse i deres eget indre og bruge vejrtrækningen til at tage dem derhen, hvor der er noget, de har brug for at kigge på eller opleve. Sådan at de kan tage det med videre og ændre de på de ting, de har brug for at ændre på i deres liv. Og shamanic breathwork, når jeg holder ceremonier, så starter vi hernede i venteværelset og samles, og det er mig, der holder rummet for alt det, der foregår, og jeg har mine søstre med, for jeg lyst til at sige, som jeg har lavet Gaia-salen med. De er her og hjælper mig med at holde rummet og alt det praktiske, så vi kan lave nogle virkelig dejlige ceremonier for de mennesker, der kommer. Og det er en dag. Nogle gange så gør vi det sådan, at vi starter med en kakaoceremoni om formiddagen, og så rejser vi om eftermiddagen. Og det hedder at rejse, og det gør det egentlig helt tilbage fra holotropikken, for du rejser i dit eget indre, ligesom at dine drømme nogle gange er en rejse. Så bliver en shamanic breathwork, som varer cirka 1 time, selve den ceremoni. Det bliver en rejse i dit eget indre, i en drømmeverden, som nogle gange er meget fysisk, og nogle gange er fyldt med billeder og beskeder fra dit eget indre til dig selv, som du så bagefter kan arbejde videre med. Og så samles vi og deler det, vi har oplevet, og jeg er med til at skabe et rum for, at vi også kan snakke om, hvordan kan vi bruge alle indsigterne i vores hverdag bagefter. Det holder jeg virkelig, virkelig meget af at lave. Og det gør, at jeg siden, at jeg var afsted i 2030, virkelig har fået det highlightet igen, og hver dag om morgenen forbinder jeg mig med elementerne, og jeg laver en lille ceremoni for mig selv hver evig eneste morgen, for at forbinde mig med mig selv og elementerne, og tænder lys og så videre, så videre. Så det er blevet en stor del af min hverdag, af mit liv, at tænke i de baner, og skulle du få lyst til at være med, er du hjertelig velkommen.
Det er en hel dag. Vi starter klokken 9 om morgenen og slutter sådan hen under aftenen et sted mellem klokken 17, 18, 19 ish, og det er sådan lidt alt efter hvor mange vi er og hvordan dagen sådan bliver organiseret. Men det er fantastisk. Så jeg glæder mig til, at jeg selv skal afsted igen nu her lige om lidt, og være afsted i en uge, og så er der en måned, hvor vi skal arbejde med nogle shamanic spørgsmål, og så er vi afsted en uge mere, og den her gang foregår det på Samsø. Det er virkelig lækkert. Og jeg har en dag her i oktober, og den dag er fyldt helt op, men der er faktisk stadig ledige pladser. Når jeg holder det igen i november, tror jeg den 21. november. Så der er du helt sikkert velkommen, hvis det er noget, der kalder på dig. Og hvis du har lyst til at høre mere, så skal du bare ringe til mig. Den anden ting, jeg også har lyst til lige at nævne her, som også er en af mine andre beskæftigelser, udover at være psykolog og arbejde med stress og depression og alt det der klassiske, og samtaleterapi og hypnose og hvad der nu er i den afdeling, så har jeg skabt Gaia-salen sammen med 2 af mine virkelig dejlige veninder. Og Gaia-salen er et fælles rum, som lige nu er et virtuelt rum, kan man sige, og hvor vi agerer, hvor vi har klienter, eller hvor vi har samtaler, hvor vi laver kropsarbejde, og hvor vi gerne vil i gang med at lave mere og mere af det her spirituelle arbejde. Lige nu gør vi det på hver vores adresse, men målet er, at vi skal have en fælles adresse og lave Gaia-salen. Og hvorfor hedder det det? Det hedder Gaia-salen for at hylde moder jord, for at hylde den her smukke planet, vi er på, og at vi laver vores arbejde i hendes sal, i hendes tjeneste. Og inden for den her forståelse, så er vi jo alle sammen, os mennesker, kommer ud af, bliver næret af vores klode. Der er ikke noget, vi har. Der er ikke noget, vi putter i vores krop. Der er ikke noget, vi bor i. Der er ingenting her andet, end at det kommer fra hende. Så moder jord er vores allesammen store moder. Og den her måde at tænke på at være i service for hende og være i service for alle mennesker og hjælpe med alle vores erfaringer og alt det vi kan, alle de indsigter vi selv har fået i vores liv og omsætte dem gennem kropsarbejde eller samtale til at hjælpe andre mennesker. Og det er det, der foregår i Gaia-salen, og på en måde er det i sin spæde begyndelse. Og der er helt sikkert meget mere af mit spirituelle arbejde, som vil foregå der, sammen med de her kvinder, eller at vi gør det hver for sig. Og vi glæder os til, at det en eller anden dag skal lykkes for os at få nogle fælles lokaler, vi kan gøre det fra. Og Gaia-salen kan du simpelthen finde på gaiasalen.dk, hvor vi har skrevet lidt om os selv og hvad det er, vi bidrager med. Ivor Angel Wolf kan du finde på Facebook under Ivor Angel Wolf. Så det er den måde, du finder os på. Så det var lidt om det, jeg også gør ved siden af mit klassiske psykologarbejde. Og det er også for at skilte lidt ad, og selvom at jeg godt ved, at jeg jo er et helt menneske, og der er jo nok også noget af min spiritualitet og den måde at tænke på, som sniger sig ind i min psykologklinik her, så er det alligevel også for at ære, at der er nogle mennesker, som ikke har lyst til alt det spirituelle, men som bare gerne vil have psykologen.
Og det kan man sagtens få, men man kan også få alt det andet. Og det kan man de her 2 andre steder. Og du skal bare finde hen der, hvor det giver mening for dig. Ja, og så vil du få lige nøjagtigt det, du har brug for. Det vil jeg i hvert fald til hver en tid bestræbe mig på. Ja, det tror jeg, det var det for mig lige nu. Og så ses vi igen senere. Kan du have det rigtig godt, og pas godt på dig indtil da. Hej hej.